Ja, Improve Life-gruppen. Og vi har haft en problemstilling omkring vand i Risskov, og omkring hvordan der vil komme mere regnvand og mere vand fra havet, og hvordan vi ligesom kunne løse det problem gennem nogle enten opgraderinger eller alternativer til de løsninger, der allerede fandtes. Og der har vi blandt andet fundet på en løsning, hvor vi laver et dige, som slår sig selv op, når der kommer vand. Fordi der har været et problem med det nuværende dige omkring, at det ødelægger udsigten, og det har fået huse til at falde i værdi. Ja, altså det vi har som problem er, at vi har valgt Vejby Fed som vores fokusområde. Fordi det ligger lavt for det første. Det har problemer, fordi det ligger ude i Risskov med Risskov Bakker, hvor alt regnvandet, når der kommer store regnskyld, så løber alt regnvandet op fra bakkerne ned til fedet og oversvømmer dernede, hvor der kommer meter dybe vandpytter. En andet problem er vandet. Det ligger lige ud til havet og ligger rigtig, rigtig lavt også i forhold til havet. Og der er diger, som det er lige nu, men ved de beregnede havstigninger, så vil der komme et problem, hvor diget enten skal udbygges og blive større, så bliver det måske 1 meter eller 2 meter højere, end det er lige pt. Det er beboerne derude ikke specielt glade for. Vi har taget 2 personer, der bor derude, som er familie Friis, som består af Karsten og Hanne Friis, som er i 50'erne. Og de bor ned til første parket. De har givet mange millioner for deres hus allerede, da de købte for 16 år siden. Og nu er det faldet i værdi, fordi at diget er blevet højere. Og det har betalt mange millioner for. Det er blandt andet deres havudsigt. Så når diget nu skal udbygges, som det måske skal, hvis der skal sikres mod havstigninger og fremtidige storme, så vil deres hus falde endnu mere i pris, end det er lige nu. Og det er der selvfølgelig ikke interesseret i. Samtidig er de også interesseret i, at de selv kan beholde deres havudsigt. Det er ikke kun prisen, det har noget at gøre med, men de vil også gerne beholde deres havudsigt. Og løsningen skal helst være billig og ikke noget, der forstyrrer deres udsigt. Og det fører os jo så hen til løsningen, som er Archimedes mur, hvor vi har en mur, som er støbt ned i jorden. Der er 2 betonvægge, så inden mellem de her 2 betonvægge, der har vi så en plade af plast, af et materiale, der hedder polyethylен. Vi har det af et materiale, som så kører op, når vandet kommer. Måden det kører op på er, at vandet bliver lidt ned til et dræn, hvor det kører ned til en pumpe, som pumper vandet ind under muren og løfter den del af muren, der skal løftes, altså ikke betonpladerne, men muren. Det gør det ved, at trykket under muren bliver hævet, fordi der bliver pumpet vand ind. Der er så en støtte til muren ude bagved af en metalstang, som sørger for, at muren ligesom ikke bliver knust af vandmasserne og trykket af vandet, når de kommer ind over. Fremadrettet er det første skridt, vi ligesom bliver nødt til at gøre, det er, at vi kan ikke gøre det her selv. Vi bliver nødt til at have en ingeniør på, som kan ligesom eksperimentere lidt med mål og nøjagtige og sådan ligesom at udregne scenariet, hvad der nu, og så vi har opstillet et, men så er det nødvendigt, at vi ligesom har en ingeniør på, der ligesom kan forestille sig det her og har bedre tal på det. Og det igennem det, altså vi tænker ikke, at det skal være en kommune, der simpelthen går i gang med det her, men det er noget, der skal opkøbes af kommunen senere hen til beboersammenhæng og sådan og private grunde. Men det er simpelthen selvstændige ingeniørfirmaer, der så har mulighed for at ligesom at sælge videre til private ejere og kommune, som sagt, ja.